Yo beso a Flocken. Ya su amilenen. In ja sunen nonen. Tenin her Max, tenen her jeg. Og den anden ved jeg ikke engang med mig. Prøv at gætte, blok hvem vi skal have ud at lave. Vi skulle have vandret i bjergene, så vi har vandret tøj på alle sammen. Så jeg opdaterer lige, når vi kommer længere op. Hey! Hey, blok. Det er lidt trist det her. Men vi dør måske snart. Vi kommer herud. Og de venter på os for os ihjel. Så hvis jeg ikke opdaterer igen, så er det fordi, vi alle sammen er blevet slået ihjel. Så vi ses, vlog. Ja. Hej, hej. Jo, hvad så, vlogget? Vi bliver ikke slået ihjel alligevel. Vi har lige krydset en flod. Eller flod hedder det. Og nu står vi her og skal finde ud af, hvad vi skal. Så er det pretty nice. Og vi har også lige mødt de andre. Og nu går vi igen. Så jeg bliver tør. Hey! Vlog, vlog. I skal være stille, vlog. Der er en jord. Har vi brugt nu? Prøv at den blå helt bange. Nej. Men vi nåede ikke at vores den alle sammen. Men... ja. Det var bare det vlog. Vi så lige en jord. Nej. Og alle mulige fugle. Så det er pretty nice. Hey! Jo, hvad så, vlogget? Vi så her på en bjergside, fordi vi holder en lille kaffepause uden kaffe. Vi har gået rigtig meget, og det var været nok. Men det går nok. Og jeg vil også gerne hurtigt sige tak for de næsten 500 subscribers endnu. Så... det er pretty nice. Og også tak til Erik, fordi jeg må låne hans mobil. Ja. Ja, det var det. Så jeg opdaterer nu, at vi kommer lidt videre. Hey, hey. Hey, vloggen. Vi skal til at springe ud med faldskab. Der er allerede to, der er fløjten. Så det er egentlig bare det, vlog. Så jeg opdaterer lige, at hvis vi ikke kommer ned levende. Så vil du springe hellere lykke, vlog. Hey, hey! Jeg tror, du er på rette vej. Ej, der var også en, der sprunget der. Hey! Det er det, der... jeg var så blokket! Jeg var nede i faldskab med alt det der. Det er gået ned i tid siden. Jeg står lige ved en butik. Har lånet en motorcykel i en crosswagen. Men jeg tænker, at det bliver inden af den her vlog. Så vlog, vi ses! Hey, hey!